Jeg står i dag på Girsingvænget 35 ude i Odense Sø, et område i rivende udvikling. Den her ejendom, den er altså lidt usædvanlig. Der er en tilbygning, og jeg synes altså, at I skal prøve at følge med. I dag står vi altså på Girsingvænget 35 nede i kælderen. Den er dejlig, i fuld boligkvalitet med to disponible værelser, et skønt bryggers, og så er der altså også et gæstetoilet. Her der finder I et dejligt badeværelse, I finder et stort soveværelse, ovenpå to disponible værelser, og som I kan se her, et lækkert køkken med masser af skabeplads. Men det, jeg synes, I skal blive mærke i her, er altså tilbygningen. Så søger I et rækkehus, lidt ud over det sædvanlige, så ring til os allerede i dag på 63 16 01 01 og tag 6 for Jelle til.